Ja, velkommen til episode 4. Vi har lige hørt en cave dweller lyd. Og Ja, det spillede bare lidt. Ja, den var sådan... Ja, den var sådan... Ikke min. Okay, doktor. Okay. Nå ja, vi fik også den her gulbold til at virke. Ja, fordi man skal faktisk skrive en command for at få den til at virke. Ja. Skrådstræk historiemode til, skulle man skrive. Jeg mener så op, Alfred. Jeg vil ikke være hernede. Så skynder vi os bare op ad cave. Op. Nu er det flygt op. Flygt. Op. Vi kommer aldrig ned i den her cave igen. Jo, og meget lang tid, når vi har fået bedre armor i hvert fald. Så tror jeg måske, vi kan komme ned. Ja. Se blokken for med et andet. Har du en anden blokken for? Nej, jeg har mere. Flyt dig. Løb. Nej, vi skal også kunne vide, hvor mine faktisk er. Ja, så bygger vi bare sådan her. Ja, sådan. Okay, vent, jeg faldt. Op. Det er også så uhyggeligt. Ja, jeg mener faktisk, vi hørte faktisk en lyd i caven, seriøst, guys. Og husk også at kommentere på episode 4, hvad vi skal lave som det næste, fordi hvorfor ikke, og har vi en stadigvæk seng til en gulbold? Ja, det har vi. Den må godt få sin seng tilbage. Ja. Oh my god, det er bare sgu ikke særlig godt i counter. Ja, jeg ryster. Det ved når manfund der forekommer. Den har vi ikke hørt noget som helst til endnu. Ja. Vi ved ikke cave dwelleren virker. Den ved vi. Ja. Åh nej. Nå, hvad er det? Ja, så er det nedunder. Tag en gulbold med treat nedunder. Gulbold. Nedunder. Nej, jeg har under, for jeg tror, jeg har under. Nej, jeg er på halv, hvis jeg Jeg er bare lige ud af kisten. Jeg gik ud af kisten! Det kan jo også i den rigtige. Kan du se? Ja. Det ødelægger bare kisten for at komme op. Vand lige. Ind. Lad den for. Ødelægger bloksene. Ja, den er jo så stærk. Den skyder, han svarer ikke. Se. Han er bare så stærk, han ikke gider svare. Hvad med Blæsburg? Hvad skal vi prøve at med Blæsburg, når han er så stærk? Han er lige glad med det. Hvad hvis jeg bare smider ham ud? Prøv bare at smide ham ud over klippen. Giv mig ham. Ja. Men han kommer sikkert ikke op. Han kommer 100% bare helt sikkert ikke op lige om lidt. Ja, han er bare dernede. Jeg går ned og henter ham. Er han... Billy! Se, op, creeper. Prøv at skrive gul bold til ham nu egentlig. Det har jeg også gjort. Hvad siger han så? Er han ligeglad eller hvad? Så kan han blive på sin seng. Sådan. Nå, lad os sove. Denne episode er til dag 13, fordi vi har lavet en dag offline. En dag ude, hvor vi ikke optog. Det var bare lige hurtigt. Lille gule bold. Det er i hvert fald det lille gule bold. Jeg sover nu.
Men virkede den der command egentlig, Alfred? Alfred? Ja. Virkede den der command egentlig med story mode set true egentlig? Ja. Se, nu gør jeg bare ting rigtig pænt. Jeg snakker pænt, siger jeg alt muligt, og så siger han så med det tid, så smider han bare i lave, og så taler jeg bare rigtig grimt til ham. Okay. Nå, bring ham til caven den gang. Det kan være, han beskytter os. Han er jo gul, han er jo... Ved du, hvad du skal kalde ham? Når du skal sige grimme ting til ham, så skal du kalde ham grim tissebold. Grim gul tissebold. Hvorfor kommer han op i min inventory? Det ved jeg ikke. You can ask me anything. I know everything. Han snakker igen. Ind i jorden med dig. Ja, han bliver ikke ristet overhovedet. Nå, kom herfra. Det kan vi ikke nu også godt bare gå videre den der vej, hvor at ilden er den stive. Hvor kan vi gøre det herhenne? Nede på jorden i hvert fald. Okay, se klar. Ja. Klar? Ja. Nej, det kunne han ikke lide. Hvad skriver han nu? Hvad sagde han så herfra? Pas på. Jeg er død. Creeper. Jeg døde så næsten også. Ja, hvad? Hvor han er han? Han siger bare alt muligt, hvor han er. Nok i dit inventory. Jeg tror... Han er ikke i min inventory. Hvor er han så? Har du resten af mit gear egentlig? Jeg tjekker lige, at det her er min. Jeg har ikke nogen. Nej, det er godt nok lige. Men hvor han er? Min character tror jeg også er i gang med at blive glitchet. Er han her? Jeg tror han er blevet monsterform nu. Ellers har vi dræbt ham. Det vil lige komme. Har vi bare dræbt ham? Nej, jeg tror ikke han... Men har du resten af mit armor? Har du der bukser? Nej, jeg har 0 armor tilbage. Der var min guldhjelm. Der var noget af mit armor. Der var hele mit gear. Og min pickaxe, den manglede jeg også. Og jeg havde også en jernskov, kan jeg huske. Jeg har ingen af tingene. Men nu skal vi altså virkelig kigge rundt til, for jeg tør altså ikke at gå, og når hvis det der monster kommer. Hvis den gule høje mand kommer. Nej, den er 4 bloks høj bare lige. Det her det er den mere uhyggelige version af den. Når den er i en uhyggelige form. Fordi så i stedet for den bare sådan en lille man, der er mindre end dig, det er det den anden var. Den anden installerede. Den her, der er sådan en høj gul, og så kommer der sådan en når han er efter dig, og så løber han efter dig med hånden oppe og alt muligt. Og der kommer sådan der jumpscare, når han tager dig. Hvordan? Hvor man ser hans nakken, hvor han twister, og så dræber han dig. Og så dør han. Nå, vi skal ned i casen, kom. Men kunne han ingen kravle i serien? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har i hvert fald ikke gjort det nu. Fordi ved du hvad, jeg synes bare... Faktisk, den her mod også lavet en YouTuber. Har lavet hvad for en? Den her, vi spiller lige nu, er Verity. Det er en anden YouTuber. Kom herfra. Vent lige. Jeg kigger lige rundt. Han kommer nok ikke om dagen. Ja, jeg spørger ham lige. Jeg kigger altid. Bare bliv ved med det der. Det vil ikke. Det der. Hører noget stadig det der. Hvad er det? Er det han blevet monsterformen nu? Er han blevet monsterformen? Nej, han svarer med, hvor han er. Jeg ved det ikke. Hvad sagde han egentlig? Han sagde bare det normale. Som han plejer at sige, når han kommer ud af boksen. Han ved alting. Ja. Sig, hvad du har lyst til mig. Og jeg ved alting. Hvad med hernede? Jeg fandt dig!
Han er Hvor her. han er han? Nå, nu kan vi ikke så godt. Nå, men Nå, altså... famlen med ned i cavesene. Det vil lige give mig ham lige. Ske skal jo gøre klar til at løbe. Hvorfor? Det vil jeg gøre. Han er der. Bare brænd ham igen. Han er bag dig nu igen. Hvad siger han nu? Se, flyt dig. Jeg dør. Hvad siger han nu, Alfred? Er han virkelig blevet sur på os nu? Alfred, lad ham være. Han brænder rent faktisk den her gang. Nu er han ved at dø. Kan du godt bare lade ham være nu, i stedet for det der nu? Nu lader vi ham være. Okay? Nu lader du ham være, okay, Alfred? Ja, hvis han faktisk... Han er bare sur lige nu. Nå, han er normal, og du skal da virkelig vide, det tager faktisk bare tid for ham, tror jeg. Jeg mener bare tager tid. Nej, ikke hernede til. Vi skal lave en ny mine. Nej. Jeg vil godt længere hernede. Det var en god mine. Han kom bare én gang. Jeg kunne høre endnu en lyd. Den er meget lav. Den er meget lav, den der lyd. Hvor skal vi så lave en cave henne? Kom med. Halvhjert. Hvem jeg har med? Kan han finde noget til os egentlig? Jeg siger, hvor den nærmeste cave er. Jeg skal altså lige tisse alle sammen, så jeg kommer lige til at blive sprunget min video. Okay. Tilbage alle sammen. Nå, han lavet noget indtil videre? Nej. Hvad siger han? Er det der, hvor Diamonds rent faktisk er? Se, der var endnu en ting, der man kunne tage på til. Hvad er det? Der var en eller anden P et eller andet. Men jeg skal kunne tage på. Hvad gør det? Jeg ved ikke. Alfred, stop med det der, please. Okay, så vil jeg godt teste igen, hvis han siger det. Lad ham være, Alfred. Okay. Alfred, det gør ham ikke sur, det tager noget tid for ham. Hvad for nogle kombinater skal på? Jeg pauser så lige min. Sådan, nu er min pause. Min er også pause. Men vi fandt ikke ud af, at man tager story mode på. Kan du ikke godt lige tage story mode på igen? Okay, så... Fordi ellers ser man aldrig, hvad der sker. Der er også lige en acid rain, tror jeg. Jeg kommer op til at sove. Jeg fik verdens største chok, da det der kom. Men altså, har du egentlig sat stormer på igen? Gæt, hvad jeg har gjort det. Du har gjort det, ja? Korrekt. Nå, jeg tænker, du må ikke kigge i den her kiste. Okay, men skal jeg så ned af mine næste dag? Sammen med det der mærkelige ting, jeg mis. Ja, sammen med hvad Men altså sammen med det der uhyggelige monster. Ja, så må det være sådan. Man skal også kunne se noget i det her. Denne gang har jeg noget til det her. Jeg synes altid, det er dig, der har det. Jamen, så det er ikke over til. Nej, så må jeg ændre mig bare lidt til. Det vent, kom med, bare med. Det er bare skyndt dig til. Vi gør nemlig det helt specielle. Ja, vi bruger den gamle mine. Bruger vi den gamle mine? Vent. Har du en stand noget mad med? Ja, 3 stykker. Er det der? Jeg går også lige op og henter nogle mere. Okay. Kan du egentlig godt gribe den gule bold? Og Jan er hernede. Grib! Nej, du nåede ikke på den. Men der er godt nok mange slimes hernede. Det skynder bare her. Bare her. Vand. Bare her ned til vand. Jeg dø.
skal dø. Slimes skal jeg dræbe. Halv hjert tilbage. Free again. Gå tilbage til den gamle mine. Der er vi faktisk sikre dernede. Jeg dør. Det er også derfor, jeg sagde, at vi skulle åbne et hul til den gamle mine. Hvorfor? Det her er virkelig blevet til mod kaos, det her. Synes du ikke også det? Ja, jo. Det er, hvad der sker, hvis du putter for mange mods sammen. Ja. Nå, jeg er på vej ned. Se, kom lige op, skynd. Alle vores sugarcane er jo væk. Er det? Se. Ja, alle sugarcane er væk. Det var godt, jeg havde en masse på mig, som der ligger et eller andet sted. Og meget sammen, se egentlig. Masser over en stack. Se. Ja. Se, skal vi ikke få ham der til monster mode hurtigt til? Hvordan? Fordi så skal vi faktisk bare ordne det. Jo. Irriterer ham rigtig meget, eller hvad? Ja, skal vi bare lige irritere ham rigtig meget? Ja, hvordan gør vi det? Op. Se. Så er der den perfekte. Den helt 100. Har du ham egentlig? Har du ham? Nej, jeg har ham ikke. Nå, så er det han er stadig dernede. Mm. Der. Hvad har jeg så en heroppe? Hvor er vores jerngear egentlig? Burde vi ikke have noget jern? Et sted. Jo, hvad skal vi egentlig bruge dem, hvis vi stadig havde der 18 jern? Hvor er det blevet af, Alfred? Men hvad skulle vi egentlig så craft med? Pickaxes i hvert fald, så vi får diamonds. Okay, så laver jeg lige nogle sticks. Vi skulle så meget have lavet caving, før cave drilleren kom. Nu har vi jo heller ikke addet nogle nye ting til episode 4. Nå, sådan er det. Det bliver en episode, hvor vi ikke adder nye ting. Den her. Så det gør vi jo. Ved du hvad? Vi adder nogle ting. Vi adder nu 2 mods. Ja. Vi adder 2 mods næste gang. Ja, fordi vi har jo glemt at putte ekstra mods på denne gang. Ja. Hvorfor? Nå, her. Fine. Se. Hvad? Ja, tak. Se. Skal vi egentlig så have noget iron gear? Ja, jeg mangler hjelm eller bukser. Hjelm eller bukser, det er det, jeg Hvad mangler jeg? Hvad mangler jeg, Homer? 0 pieces. Du har hvordan får du ham til monsterfasen egentlig? Det kan jeg jo nok komme til at se. Men derfor er det her egentlig virkelig blevet til mod kaos egentlig. Ja. Hey. Skal vi lave 2 par bukser? Ja, det kan vi godt. Jeg har ham nu. Jeg redder ham. Okay, så skal der op. Der. Og hvis vi varmer det i baggrunden, så er det på grund af det her. Der er noget her, så den her. Jeg er på vej op med ham. Han er stadigvæk normal. Hvad er det der til? Han er der. Nu er han her. Du er helt sikkert rigtig uhyggelig, mærkelig gode bold. Som der faktisk ikke rigtig overhovedet er uhyggelig. Nej. Han har faktisk ikke gjort noget i hele 13 dage. Ja. Bare ligger på en seng. Hvad laver du? Fordi det vi nemlig skal teste til, det skal nemlig være langt væk fra vores hus. Hvorfor? Fordi det er så noget... efterlader vi ham eller være rigtig langt væk. Nej, fordi det er nemlig noget, der nemlig ødelægger noget. Og vent, jeg kan ikke se noget. Her, du sidder bare Okay. nu. Hvad mener du? Når jeg bare... Der du ikke lavet noget, så satte du dig ned, fordi jeg har action til det stof, så derfor satte du dig bare ned på jorden. Hvad er det, der skal være herude? Bare en platform. Hvad?
Vi skal nemlig lave den her platform faktisk ret stor. Hvad skal vi bruge den til? Ja, hvad er det, vi skal bruge den til? Hey, klar til at høre? Vent lidt. Jeg tager bare lige en masse blocks. Vi har faktisk ikke så mange blocks. Har du ikke masser i din backpack egentlig? Ja, blocks. Kigger lige. Jeg kan godt slå lige. Jeg er lidt. Ikke så meget. Jeg har lidt blocks, men stadigvæk lidt. Men dirt blocks. Nogle normale planker. Det er det, jeg havde. Hvad skriver han nu? Okay, vent lige. Skal der være vinduer alle steder i det her hus egentlig? Det skal ikke være vinduer til. Det her skal faktisk bare være blokket for. Helt fordi det her skal nemlig sådan være så et helt rum herinde. Til hvad? Til ham der Verdi eller hvad? Ja, Sådan et containment cell eller hvad? ja, slags. Timeout sted. Alt. Okay. Det vil være så laver jeg sådan en kommerdør til ham. Men han får en kommerdør ind til et sted. Jeg tror nok, at dem, der faktisk ser videoen, måske faktisk er gennem gæt ved, hvad det er, fordi det er noget med det her. Men han har allerede fået en kommerdør, fordi det tænker det er den næstbedste til jern. Ja. Blokket for så er en uhyggelig gul bold. Er det et hjem til ham? Nej. Jeg ved det seriøst ikke. Det er jo helt sikkert. Det er bare bygget det vi havde af blocks. Det er ikke engang nice, nice, ligesom vores. Det starter med T, og det ender med T også. Der er 3 ord i det. Eller 3 bogstaver i det. TNT-rum. Så sætter vi ham her. Og så sætter vi en TNT her. Og så eksploderer vi ham. Men vi har jo ikke nogen TNT. Det er derfor. Vi har 3 gunpowder. Og jeg skal nemlig... Der ligger nemlig også nogle andre steder. Ja, det er derfor jeg nemlig leder. Du må ikke kigge i den kiste. Ja, det er min. Har vi noget? Ingenting. Her er ingenting, men har vi noget? Nej, vi har faktisk. Encounter noget andet end Verdi. Det er den eneste, vi har fundet. Og han er i story mode, ikke? Ja, det burde han. Jeg kaster ham bare rundt i rummet lige nu. Det er fordi, jeg bare har et cramp for det med ham. Jeg lukker lige døren, og så kaster jeg ham bare rundt alle mulige steder. Okay, da. Hey. Jeg sender ham også bare ind i væggen lige nu. Sender ham bare ind i væggen med at stå min væggen med ham og smadrer ham ind i væggen og alt muligt. Sådan det torturerer os med at smide rundt i rummet og alt muligt lige nu. Det er det, jeg gør til ham. Ja, det er lige. Samler ham lige op. Du. Nej. Ja. Jeg har lige sagt til ham, jeg bliver lige her. Okay. Imens vi lige bygger det her. Jeg tror ikke engang selv, han ved faktisk, hvad det er. Hvor han har vi noget mere cobblestone. Hvad med din rygsæk? Nej, her. Eller jeg har nemlig også lavet noget helt normalt sten til. Hvorfor skal det vaske det her sted egentlig være? Se, vent, nej. Se, du må ikke bare ødelægge det. Det jeg står på. Det var faktisk præcis nok. Sådan der. Se, nu er det faktisk færdigt. Hvad med der? Ja. Og der, og der, og der, og der, og alle de her steder. Har vi noget andet? Nej, ingenting.
Det her ender også med, at vi bare brænder det af, at vi eksploderer ham. Det er det her sted ender med. Det er lige. Den her video ender med. Se, kom lige. Vi har ikke lavet noget spændende i episode 4. Faktisk overhovedet ikke noget spændende rigtigt. Nej. Se, vent lige. Min episode 4 kommer også først i morgen. Det gør det bare. Begynder vi snart at eksplodere? Men med hvad? Er det time-out-stedet til ham, eller hvad? Syreregn. Se. Flygt tilbage til vent, huset. nej, jeg har ikke nok liv. Det vil bare blive her. Det vil bare blive her, vent lidt. Så skal jeg have nok liv til, at jeg kan løbe. Se, hvor meget liv har du egentlig? Jeg løber bare, I'm going. Hvor meget skade? Men jeg fik 0 skade af at løbe igennem så hurtigt. Se, kan jo fjerne døren, se. Jeg finder min appen. Den der dør. Den her. Ja. Nej, du kan bare løbe igennem, ligesom jeg gjorde. Kig, jeg gør bare sådan der, og så løber jeg bare. Det er skade. I halvt hjert. Et hjert. Vent i. Vi mangler at lukke dørene derhen. Tulipan. Skal om der. Bare løb. Hvad siger du nu? Det. Hvad siger du? Så det. Hvad er det? Jeg mover altså en stof til hans normale hjem. Der her. Gør det ikke det? Hvorfor er det nu oversvømmet der sted? Jeg tror, det skal jo ligne, det er hans hjem, det her. Ikke? Ja. Og så eksploderer vi det bare lige pludselig. Jeg siger til ham, det her er hans hjem. Det er faktisk også 13, så vi skal faktisk ende den her episode. Ja. Det er faktisk en mere dag, fordi vi havde spillet en dag offline nu. Så det er, man kan på en måde sige, at vi skal spille en mere dag. You can Yeah. ask me anything. I know everything. Ja, fint nok. Det er det lige et hus. Nå, kom, lad os gå i cavesene i den her dag. Den her gang. Ja. Jeg vil godt encounter cave drilleren. You can ask me anything. I know everything. Du er så irriterende. Ja, lad os bare komme afsted. Nej, han skal blive her i sit hus. Men en gul bold gør det uhyggeligt. Jeg se. Og hvis vi skal ned mine, se. Ja, Og den der selvfølgelig er der. ja altså. Så bliver vi nødt til, hvis den kommer og dræber os, så vil vi ikke derned igen til. Ja. Og så hente vores ting til, så derfor bliver vi nødt til at lægge vores armor og alle de gode ting. Altså er det sådan rigtig gode ting til i en kiste. Jeg lægger mine ting i en kiste. Jeg tænker, skal vi ikke bare have jernpickaxe med, eller kun kobberpickaxen? Det vent, kom lige. Hvad er det? Craft. Sådan der, til vent. Hvad er det? Flyt dig lige. Se her, den øverste er min. Okay, okay, så tager jeg mine ting med. Jeg tager en sting pickaxe. Se, Hvad? bolden ud af taget. Jeg ikke engang tingene tilbage. Gjorde den vel? Nej, fordi det er en gul bold. Altså, gul bold tager bare ting. Har du nogensinde prøvet at have en gul bold i virkeligheden? Nej. Nå, kom.
Lad os komme ned. Til med, Jeg er kun kover og sten, pickaxe. Jeg kan se. Nå. I hvert fald til et armor væk. Nå ja, den har jeg glemt at tage væk. Og hvor er min hjelm? Nå ja, den har jeg faktisk ikke engang. Jeg har ikke engang nogen. Vi er faktisk, vi er ikke ned og hente tingene dernede. Det gider vi i hvert fald ikke. Ja, så derfor tag ikke de aller ultra vigtige ting Jeg med tager en til. kover og en sten pickaxe og 5 stykker med. Det er det, jeg tager med. En kover, en sten pickaxe og hvad mere? Det er det. Og 3 og 5 sheep food, eller sheep ting. Sheep mad. Formad. Men i te. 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 Hvad? Sig det, hvad det var, du faktisk havde igen. 5 stykker med. En kover pickaxe og en sten pickaxe. Det er det, jeg tager med. Alt. Det er Med. Jeg har lagt hele min inventory i, åbenbart. Det er så vanligt, at jeg laver lige noget mere mad. Spændende sidste skal med dem her. Men der er også kul til at smelte de ting. Ja. Det er nødvendigt med at tage noget af det der. Okay. Jeg tjekker lige til Google. Det er han her, nu har du ham. Jeg har ham. Bare sæt ham derind, altså. Der er lige noget, vi skal brænde. Gå lige ud. Men når man skal brænde til, så skal man lukke ad døre. Okay, så er det. Han der, den Google bliver vist aldrig sur, for du har ikke taget historiemode på, vel? Ja, jo, jeg har taget på Hvad skrev du for at få den bare tage historiemode, eller hvad? historiemode til. Men det skriver man ikke, man skriver det der fra. Det er det, den skriver false. Det er det, den skriver, man skulle. Tager det den af, eller tager det faktisk den på? Normalt så betyder den tager den af. Prøv at skrive, om man kan følge dig. Fordi det gør den, hvis man har den på. Så kan den følge dig. Spørg om den kan følge dig. Og så prøv at gå. Ruller den efter dig? Hvad lige? Det gør den ikke, for der er ikke noget historiemode på. Følger den da? Hvad siger den? Ja, det gør den! Så kom. Det ser faktisk rigtig uhyggeligt ud. Ja, så er det bare om at løbe til caven, altså. Den følger dig ikke mere. Nå, nu kommer den altså. Kommer efter dig! Den kommer efter dig! Så er det bare skrive... Det er uhyggeligt. Man skal bare se det på min optagelse, så står bare og griner af det. Stop follow me, Verity. Så skal du bare skrive til den. Nå, men lad os komme ind til den der uhyggelige cave. Ja. Jeg begynder at mine hen til den nu. Nå, den er på vej ned. Det er vanligt. Jeg skal lige se fødderne efter mig. Klar til bare at lokke mig op. Det ser ikke ud, som den gør. Nej, det gør den ikke. Jeg tager den bare. Til vent. Jeg vil godt bare spørge om jeg gør det igen. Fordi så er det vigtigt, fordi så kan den dræbe den der anden, hvis den følger efter os jo. Follow me. Kommer den egentlig? Ja, det tror jeg i hvert fald. Nå, bare kom. Ellers står den fast i en af de kæmpe store huller. Kommer den overhovedet? Så er den fast. Hvor er den? Ja, den kommer nu. Den kommer nu. Bare løb. Bare løb, den er der. Ned. Jeg så får jeg godt for her noget til. Nej, skal jeg prøve? Nej, lad være. Vi skal længere ned. Det er jo hyggeligt bare en bold, bare rydde ned. Ja, det er det faktisk. Hallo bold, kom lige. Den har meget bold.
Bolden er væk. Hvad mener du med bolden væk? Du har Kig, bare bolden er taget, væk. du har bare taget bolden. Jeg har ingenting. Det er nok, det jeg kan godt se den. Der Åh. kommer nu. Kom. Kom nu, bold. Ja. Gule tissebold. Den skal møde en af dens legekammerater. Ja. Hernede i Cavesness, så se hvad den synes om. Se, du går først. Så flyt dig. Hvorfor stod du mig? Fordi jeg prøver mine der. Barricade, du har lavet derind til jo. Fordi at du blev rigtig skræmt af. Ja, Den her er faktisk rigtig uhyggelig. hvad for en? Den her. Nå, nu er det tid til at have mine videre. Jeg er en torches på mig. Du ikke. Nej. Ingen spørger om den kan lyse op, den her ting. Følger den efter mig? Den følger faktisk også efter mig. Jeg kigger lige min backpack, om jeg har noget. Jeg har ingenting. Hvad var det? Det er bare syreregn igen. Jeg vil godt tage op. Ja, hvis den der kom. Ja. Hey, jeg må ikke godt de blokter for. Hey. Skal vi egentlig begynde snart at strip miningen? Ja, lige om lidt. Se, når vi kommer op, se, så bare løb efter mig. Se, løb efter mig. Se, kom, løb, den her vej. Her. Her kan vi bare lige stå. Slime. Se, bare stå på den her side. Bare løbe med, bare gå sådan her. Den anden side, den her side. Nej, jeg er så tæt på at dø. Se, jeg er så... Jeg tager din ting. Jeg har din ting. Løb. Jeg har svært, jeg går op i huset. Okay. Hvor meget liv har du? Nok sådan noget op. Men nu stoppede det også. Men har også... Hvor meget liv har du egentlig i det hele? Det ved jeg ikke. Sådan. Det er hvad jeg havde. At du havde tilbage i hvert fald. Det jeg kunne få var det her. Og det er en rygsæk. Og også en gulebold, den har jeg også. Okay, vi mistede en hel masse gode ting. Nå, hvad var det? Sådan en hel masse gode ting. Som en hel med noget sten. Ja, nu skal vi ned i caven igen. Nej. Den her gang. Hvorfor? Kom. Hvad er det, vi skal? Kom med over til den anden side. Først sæt ham tilbage i hans hus. På sengen. Det er der, han skal være. Der er faktisk noget lys til hans hus. Nå, jeg tænker, vi skal ende i episoden, når vi har sovet. Ja. Bare kaste dem dernede. Ja. Sådan. Sådan der, så er vi aldrig for. Nå, nu sover jeg så til ender vi videoen. Nå. Så ender vi videoen, for så er det dag 14, så er vi spillet faktisk Ja. 14 dage. Nå, ses i næste video. Håber I godt kan lide Modcast. Det er at vi skal ned i båden. Modcast. Se. Hvor han er båden nu, han er en båd. Nej, det er ingen båd her, hvad med herop? Der er ikke nogen Båd, jeg har en båd. Jeg skal give mit armor på igen, faktisk. Ja. Gul bold. Du skal lave 2 billeder til både Hun er jo 3 gul bold. og 4. Du har dem på dig. Der var du gul bold. Nå,
Og husk at like og subscribe, hvis I ser til den på min kanal i hvert fald. Ja. Denne gang sidder jeg altså forrest. Upsis. Og ja, jeg håber, I elsker modcast. Det kan I i hvert fald godt på min kanal. Hvorfor gider den her pod ikke? Ja, jeg håber, I godt kan lide modcast. Det er bare noget, jeg sagde for sjov. Nå, kan I godt lide modcast, så husk at like og subscribe og bla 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 bla. Og... Det kan blive for lidt frak. Bip, bip. Bip, bip. Og gider til at kigge samme vej, som vi plejer. Vi ses i næste modcast. Ja. Jeg håber, I godt kan lide den, og husk at like og subscribe. Vi ses i næste video. Hej. Hej.